I den her video, der er jeg taget til Vesterhave, nede ved Næstved, og der er åben vingård. Ja, det er der faktisk i hele landet. Og det er altid den første lørdag i september. Tror du, vindruerne de er sure? Skal vi prøve? Shh, der er ikke nogen, der kigger. Ja, okay. Det er måske derfor, jeg ikke kan lide vin. Puha, de var sure. Ja, velkommen til en dansk vingård, der er så økologisk, at selv druerne næsten går rundt i bare tæer. Så vi se, om den gule vindrue, den er bedre. Okay, den er lidt smule bedre. Den er ikke så sur, men der er sten i. Jeg kan bedst lide mudsten. Vingården den er blevet til af en tilfældighed. Der var faktisk kun bare græsmarker over det hele. Vingården har på ganske kort tid vundet en række flotte priser og anerkendelser. Og senest der hjemtog de både guld og sølv ved en international konkurrence i Tyskland, hvor over 2.000 gårde fra 30 forskellige lande deltog. Sloganet her, det er hellere let, men godt. Hvilket på dansk betyder, nej, du får ikke 10 flasker for 39,95, men du får en vin, som smager, så selv svigermor bliver stille. Og det virker. Alt det her, det brændte ned juleaften sidste år. Det vil sige, det er 9 måneder siden. Og prøv lige at se, hvor meget der er blevet gjort. Det er simpelthen så flot. Så drømmer du om en oplevelse, der er lige så dansk som rugbrød og cykler, men med et strejf af sydens sol, så skal du besøge en rigtig, ægte økologisk vingård, helt ude ved havet. Jeps, her har de fået lov til at dyrke vin så tæt på bølgerne, at mågerne næsten kan smage med. De har vundet guld, sølv, bronze og vigtigst af alt, titlen som Danmarks bedste vingård. Og bare lige for at slå det helt fast, jeg får ikke en eneste dråbe gratis vin for at sige det her. De aner faktisk slet ikke, at jeg laver den her video. Men hold nu op, hvor er her hyggeligt. Så tag og kom med næste år, når sensommen folder sig ud, næsten lige så charmerende som vinen selv. Tryk på abonner-knappen. Det er som at give mig et virtuelt high five. Det er 100% gratis, kaloriefrit og bivirkningsfrit, bortset fra en mulig glæde. Og hey, du hjælper kanalen med at vokse, bliver vist til andre søde mennesker, og du bliver en officiel del af det seje hold, der faktisk ved ting. Så kom nu, gør det for algoritmen, gør det for mig, eller bare fordi knappen ser ensom ud. Ja, det ser sgu lækkert ud, ikke? Hej. Hjemmebagte kransekager. Og hjemmebagte sigtebrød. Ja, det her, det ser sgu lidt bedre ud end vinene. Men ja, jeg er også mere til søde sager end vin. Så er det vist på tide at stille sig i kø til de gratis smagsprøver. Men jeg har på fornemmelsen, at glassene er lidt mere shotsagtige end et fad fra vinkælderen. Man får også en gratis smagsprøvning, og det her, det er min. Og jeg sagde, jeg kan jo ikke lide vin, så giv mig et eller andet, der ikke smager så frygteligt. Ej, jeg bliver altså ikke vindrikker, det gør jeg altså ikke. Næste år må jeg altså planlægge at spise herude. Det ser bare alt for lækkert ud, det her. Spørgsmålet er bare, skal det være en tapastallerken eller den helt store omgang pattegris? Ja, det er en svær beslutning. Hvad vil du vælge? Skriv det lige nede i kommentarfeltet. Skulle du næsten have en helt stik pattegris det her også? Det må du meget gerne løfte. Den pattegris ser godt nok lækker ud. Og duften? Wow, det er altså bare parfume for sultne maver. Du får det her, så har du fået, hvad du skal have i dag. Vil det ikke have det stykke her? Er det noget, man skal spise? Ja. Ja. Det er blæresang.
Det er, Ej, må jeg også prøve? ja, sådan noget frisk. Der er ikke voldsomt stærkt i smagen. Nej, det er det ikke, men det er en fin Men det er smag, jo ikke? så, det er heller ikke voldsomt. Okay, 6 gram tang giver 600 gram grøntsager. Ja, det lyder som om det er superfood på speed. Men 6 gram, det er nærmest ingenting. Jeg ender vel med at tykke mig igennem en halv pose. Men come on, jeg tager udfordringen. Ristet tang. Ja, det her, det er så ristet med lakrids. Nej, det vil jeg gerne smage. Olie og lakrids. Det Jamen, kan du ikke lige hapse en? Der er meget jord i, så vil jeg huske. Det er rigtigt. Vil du smage sådan en noget? Ristet tang med lakrids. Nej, må jeg se. Og hvad koster det? Det er den der 200 peppers, eller... For 2, ikke? Og så får I 2 brød og... Nu skal jeg prøve at spise tang med lakrids. Ja, okay. Den smager lidt ligesom... ja, det ved jeg ikke rigtigt. Og nu har jeg heldigvis også et bolsje i munden til at tage den smagen. Jeg synes, jeg siger den grimme smag, det må man jo ikke sige. Men ja, jeg prøver lige igen. Kan du høre det knaser? Nej, det tror jeg ikke. Jeg fik også noget andet tang. Lad os se her. Det er sådan noget... Ja, det ved jeg ikke. Jeg prøver også de der. Blæretang. Nej. Det smager altså ikke godt. Man skal nok være til lidt mere sunde ting, end jeg er. Fordi nej, det kan jeg sgu ikke lide. Ej, altså, hvorfor går jeg tilbage til tangen? Det smager jo som en strandtur i en bøtte. Ja, det er måske de der 6 gram i stedet for de 600 gram, der tiltrækker mig. Men jeg vil sgu hellere have en pattegris. Og sige, det smager lidt ligesom at få papir i munden med... Sorry. I 1997, der købte Jesper Ryge Jensen denne her gård. Den her vingård, den er passet og plejet og drevet af familien. Så det er hele familien, der træder til, når der skal høstes og plantes og luges og det hele. Den blev revet ned og blev bygget op igen. Og i 2003, så skulle der ske noget. Der plantede de 3.000 æbletræer. Og det var de røde sorter. Inge-Marie og Discovery og ja, hvad de nu ellers hedder alle sammen. Men de glemte lige en rigtig vigtig ting, og det var at indhegne de her æbletræer. Så da det blev tid for harne og skulle have noget mad, så kom de lige forbi og spiste de tusinder af æbletræerne. Og se herinde, der gemmer æblerne sig. Så de er her stadig. Så er jeg kommet ned i æbleplantagen. Det er faktisk nogle rigtig gode æbler. Men de er også noget hårde. I den der audio, der siger de jo faktisk, at der er pluk selv æbler hele september. Men jeg tror ikke bare, man skal stjæle det æble. Man skal nok betale for dem. I 2010 tog de en beslutning. De ville ikke have æbletræer. Nej, de ville have vinstokke. Så de plantede 10.000 vinranker. I 2013, der høstede de de første druer. Og så nogle, det tager jo et stykke tid, og de lige skal ligge og lære. Så i 2015, der kunne de servere den første vin. Det var egentlig meningen, at de kun ville lave vin til dem selv. Men høsten var så god, så de kunne slet ikke nå at drikke alle de ting. Så de tænkte, okay, det kan vi måske få noget ud af det her. Og plantede 3.000 nye vinranker. På markerne står der 25.000 vinstokke og hygger sig i vinden. Cirka 12.000 af dem er buskvine, altså druer, der lever det frie liv. Min egen lille rundtur blandt æbler og vindruer er nu overstået. Men hvad er det der? Et blommetræ med Victoria-blommer? Det må være dessertafdelingen. Skal man må lige snige sig til en lille prøvebid. Ups, den faldt af. Jeg synes, den faldt af. Ikke? Man må godt spise nedfaldende frugt, ikke?
Ej, den er fandme god. Hold nu op. Jeg tror, jeg var hen og spørge, om jeg kan købe nogle af dem. De er virkelig gode. Prøv at se. De smagte simpelthen så godt, så jeg har lige været inde og spørge, om jeg ikke godt kunne købe nogen. Det kunne jeg ikke. Men jeg må godt tage nogen. Så det vil jeg gøre. I 2019, der byggede de 4 hyggelige sheltere midt i vinmarkerne. Perfekt til at vågne op til fuglesang og vinrankernes susen. Og hvis du drømmer om at sige ja til livet med et glas vin i hånden, så kan du blive gift i lysthuset med en lækker festmenu og gårdens egne vine. Så skal jeg ned i vinkælderen. Vinkælderen her, det er hjertet i vinproduktionen. Gårdens egetræsfade hviler og langsomt tilfører vinen sin karakter. Fadene anvendes i cirka 4 år, indtil deres smagsbidrag er fuldt udnyttet. Og vinen starter sit forløb i ståltanke og overføres faktisk først senere til fadene. Dejligt koldt hernede, men det skal der jo også være. Koldt og mørkt. Og her, der er sidste års rødvin. Det hele, det giver omkring 1000 flasker rosé og 2000 flasker rødvin om året. Og bum, i oktober, der er det hele væk. Udsolgt og puff. Hvis du tror, at du kan komme i december og købe vin til juleaften, så glem det. Der er allerede en lang venteliste. Hvis du synes, det her bare er en lille smule spændende, eller hvis du bare ikke er faldet i søvn nu, så må du meget gerne give mig et like. Jeg kan faktisk slet ikke lide vin, men jeg kan godt lide at hygge, og god stemning og mennesker, der gør noget ved sin passion. Så skål, hej hej. Subscribe to our YouTube channel and hit the bell so you don't miss a single one.